Hej. Må jeg spørge noget? Ja. Kunne I godt tænke jer at lave mad? Ja. Og lære at lave mad? Ja. Det var heldigt, for så har jeg måske verdens bedste idé til, hvordan I kan lære det. Jeg vidste. Er I klar til det? Ja. Jeg har været så heldig, eller pigerne har været så heldig, igennem Chili Kids og få tilsendt den her startpakke her. Jeg får lige solen i hovedet. Det er modtaget fra Chili Kids, som er sådan et månedligt abonnement, hvor man får en kasse hver måned med fantastiske idéer til, at børnene kan være med til at lave mad, og det er helt på børnepræmisser. Vi har fået den første pakke, som også indeholder en mappe blandt andet og forklæder, så man kan få en ny hver måned. Det her det er januars, at pakkens, vi har ikke nået at åbne den nu, fordi jeg simpelthen ikke har haft tid. Men i dag åbner vi den, og så skal vi op og handle til at lave det, der skal laves i det her. Er I klar? Ja. Åbn den, Pia. Der er en mappe. Det er fordi, det er den første, hvad hedder det, kasse her. Det er en samle hæfte, hvor står der madklub for børn her. Så kan man få... Det er forklæder, skal. Det er forklæder. En til der. Og så kan man få et mærke her, når man har lavet dem alle sammen. Og se, mærket er her. Man kan også sy de der lidt ligesom spidermærker, så kan man sy dem der på. Det er det vikingemærker. Se, prøv nu at se her. Nu viser jeg lige, hvad det der er. Der er forskellige ting. Nu skal de lige blive sammen, fordi den der hører til denne her. Prøv at se her. Prøv at kigge her, Hailey. Denne her er laks med urtepesto og grøntsagspanikær. Det her er søde nydebar. Og det her er en vikingekryde. Er der noget af det, I kunne tænke, at vi skulle prøve at lave? Ja. Jeg tænker, det der det er ligesom myslibar. Det ved jeg, I vil elske. Ja. Jeg ved, fordi så skal man faktisk gøre sådan her. Lave en knasende sød vikingesnack, som er lige til at tage med på dit næste vikingetogt. Det tager cirka 45 minutter, og man skal være 30 minutter i køkkenet. Og der bliver 8 af dem. Prøv at se, så skal man nemlig have denne her med op at handle. Hvor der står, man skal have havregryn. Må jeg lige se? Havregryn, jordnødder, mandler, honning, pomfarin, smør, vaniljeekstrakt, poppet riskorn og tørret morbær eller andet frugt. Se, så skal man... Ja, så skal man gøre alt det der. Prøv at se. Så skal I gøre det der. Så skal I måle, hvor mange ting der er. Og I skal bruge de der ting. Og prøv at se her. Så står der her, hvad man skal gøre. Så skal man sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Den ligger igen på 1, 2, 3, 4, 5, 20, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Og her er der faktisk en leg, man kan lege, der hedder pop. Og her står der noget om vikingerne. Og her står der noget om at have knive. Og den der vikingekryde her. Så skal man bruge andre ting. Så skal man bruge sådan nogle ting der. Løg og champignon og på og peberfrugt og bacon. Det kan I godt lide. Kaj, paprika. Så det kunne man også godt prøve at lave. På en aftensmad. Så det skal syes på. Det er opskriften til den her. Men hvad siger I? Jeg har en idé. Jeg vil ikke have mælke. Ja, vi skal handle alt det der ind til denne her. Til at lave nødebar. Hvad siger du til det? Ja. Ja. Så skal vi have denne her med op og handle efter. Ja. Hovedet. Jamen, det er fordi, det er, hvor meget man skal bruge. Jordnødder har vi ikke. Ja. Vi har mandler. Vi har honning. Jeg tror også, vi har pomfarin. Og vi har også smør. Jeg tror, vi mangler vaniljeekstrakt og poppet riskorn. Og vi har rosiner, kan man bruge i stedet for. Det har vi. Er det sejt? Så skal vi også bagefter have syet dem her på jeres forklæder, og så dem her ind i jeres mærke. Så nu skal det her ikke blive væk.
Det er et mærke, ligesom spider. Maja, er det ikke sejt? Er I klar til det? Ja. Vi har taget det varme tøj på, og nu er vi gået op i Netto på vej for at handle ind til at lave de her lækre ting. Se, I skal have, kan du holde der? I skal have brun farin. Det er sådan en der. Kan du tage sådan en? Godt. Kom. Kan du samle den op her, lige den stiller vi op igen. Og så læg den hen i kurven. Ja, jeg skal lægge den ned. Nej, vi skal bare have en. Så skal vi se efter de der nødder her, Hailey. Ja, ned i din vogn. Kan jeg også se en? Ja, så tag dem der, tror jeg. Så gå hen til. Gå hen af. Kan du gå hen? Bare gå hen. Hailey, hvad er det, vi mangler? Må jeg lige se på din indkøbsseddel? Vi mangler ristet eller poppet riskorn. Det er sådan nogle der. Den er heldigvis på tilbud. Prøv at se. Rice Krispies. Det er sådan nogle morgenmad. Dem skal vi bruge. Vi må også godt prøve at smage dem. Det må jeg også gerne. Sådan en skal vi have imod at se så, Hailey. Så tror vi, vi vil have det hele. Men vi havde snakket om, at vi også skulle prøve at købe mørk chokolade. Havde vi ikke det? Til at putte på. Så skal vi lige den her vej, tror jeg. Måske. Ja. Nej, nej. Men ligesom vi plejer, nu skal vi se her. Dem der. Okay. Dem der kan I tage. Det er chokolade. Hvorfor er det jordbær? Det er fordi, man også kan dyppe jordbær ned i chokolade. Ja. Sådan nogle kan vi tage. Kan vi det? Jeg har fundet alle tingene frem til jer. Måske, jeg har kigget her, og så har jeg målt det hele, og varet det hele, og fundet tingene. Så nu skal vi det her, og vi skal hakke nødderne kroft. Og vi har peanuts, og vi har mandler. Hvad for nogle nødder vil du hakke, Zoe? Mandler eller peanuts? Hvad for nogle kunne du tænke dig at hakke? Perfekt, så tager du den skål. Det er det, vi skal gøre først. Mor, hvorfor tror vi ikke chokoladestikker? Det putter vi på til sidst. Okay. Så hakker jeg nødder. Og det er lidt svært med de der knive, fordi de er ikke skarpe. Men jeg kan ikke lide at give jer en skarp kniv. Det er derfor, vi ikke har skarpe knive. I har skarpe knive. Nej, knive. Vi har ikke skarpe knive. Det er ikke skarpe knive, nej. Men I har skarpe knive. Men I har ikke fået skarpe knive. Ja, mine takker i den blå, der er mine. Men den er ikke skarp. Nu skal vi have knivet. Ellers så takker jeg ned, og så kan I få lov til de andre ting. Takke. Skal jeg gøre det? Okay. Vi er i fuld gang med at hakke nu. Mandlerne hakker, det tog jeg lige over. Og så skal de bare på bradepanden her. Sammen med havregrynene, der står her, at man skal fordele dem. På en bradepande, og så skal de ind i ovnen. Og så skal de ind 10 minutter. Det ved jeg ikke lige. Der står navnet på den. Kan du hakke dem her? Men jeg kan ikke sige det, skal jeg. Og jeg har lige været så smart at dele alting op her, sådan så at det hele er klar til dem. Så putter du bare halvdelen af det der på der. For så får du lov til den anden halvdel. Mega godt. Skal vi lige have. Det er fint. Nu skal vi putte dem hen på panden nu. Så putter du de sidste på. Mega flot. Så er de ind i ovnen, og de skulle have 10-12 minutter på 180 grader. Så nu holder vi øje med dem. Er I klar på det? Så ser vi, hvad vi skal gøre imens. Nå, imens det er i ovnen, så kan vi lige begynde her. Her nu er vi kommet til nummer 5, der står bland honning,
Brunfarin, kan du tage honningen? Det skal dernede i. Vend skålen op over. Men hvorfor skulle det ikke være to? Vi startede jo med et. Haley, kan du tage det brunfarin? Åh, ikke vift. Det skal hældes ned i... Det dufter ikke så godt. Nej, men det smager godt. Det skal ned i... Sukker. Ja, det er faktisk sukker. Brun sukker hedder det også, kan vi også kalde det for. Så det er brun farin og smør og vaniljeekstrakt og salt skal ned i en gryde. Så træder jeg rundt. Tæller du det der ned i? Dut. Perfekt. Så må du godt tage de to bitte små, små skåle der. Hvad er det her? Det er salt. Den må du godt have ned i. Og hvad med at give Anna? Og så får Zoe lov til at hælde denne her ned. Det er vaniljeekstrakt. Kan du hælde den ned i? Jeg hælder sukker ned. Salten i. Flot. Og det smelter. Og så får du denne her ned i. Kan du gøre det? Det kommer ikke. Sådan der. Så skal vi lige om lidt have det hen på komfuret, og så skal det røres rundt. Men vi skal først have dem her ud af ovnen, inden at vi gør det. Bagefter, så når det så skal det op på komfuret. Det er faktisk den samme ske. Ja. Så skal vi opvarme det med middelvarme, mens vi rører rundt. Og så skal vi slukke for varme og flytte væk, så snart det begynder at koge. Så det skal vi gøre. Og du får lov til at slikke honningresterne af. Er de gode? Ja. Nej, du elsker honning, ikke også? Må jeg håbe med at hælde nogle andre. Jeg har også lige honning. Så er det blevet ristet. Man kan ikke rigtig se det, men det er lidt lunt nu. Nu har vi taget det ud. Og nu skal vi herhen, og så skal I op og stå her. Så tænder jeg for lav varme eller middelvarme. Kan vi lige se her. Jeg kan ikke komme op. Så kan man stille og roligt stå og prøve at holde fast på krydet der. Kan den stå der, hvor den er rød. Så skal der drejes rundt i den. Stille og roligt. Det er hårdt, så er det ikke lidt. Ej, mor, Lina. Lige før det bliver en succes chokoladekage. Mor, Lina, mor. Prøv at se, jeg laver noget, der skal i. Hina, mor. Må jeg prøve nu? Ja, så er det de hele strøm. Jeg tror lige, vi skal gøre bummer. Jeg tror lige, vi skal på et side, så... Det kan godt. Ja, så er det din tur lige med. Den skal stå ovenpå på plusset. Nå. Sådan der. Så er det servicetur, så bytter vi plads igen. Det er ligesom en succes-chokolade. Hvad betyder egentlig succes? Ja, hvad betyder succes? Det ved jeg ikke. B. Du skal stå op. B. Ej, det er for langt, ikke? B. Selv tak. Hvad betyder den der streg? Så vi lige puttet ned alt det, der var i ovnen. Der var der, det puttet der ned i. Så må du godt have den der skål ned i. Hele? Ja, hele skålen. Godt. Så skal vi have det flydende her lige om lidt. Hæld nøddeblandingen, honningmassen i en stor skål. Vi vælger at springe morbær eller rosiner over, så putter vi chokolade på til sidst, så det gør vi ikke. Men nu skal, når den er smeltet, så skal det dermed i. Det ligner nærmest spyttebrød, det her. Så kom der op og koge, og vi har lige blandet det sammen her. Så nu skal det røres rundt. Nu vil du gerne hjælpe mig med at skille. Men jeg kan ikke pakke. Man skal egentlig ikke hakke, man skal bare dreje rundt. Lad lige Haley prøve også. Kan vi ikke sætte den? Og jeg
Og det næste, vi skal så, det er, at vi skal putte den op på den der. Og så skal den i ovnen i 20-25 minutter. Det ved jeg ikke. Endnu lige der, nu har vi fået delt det over hele brædepanden. Er I klar til at putte den ind i ovnen, og hvor lang tid skulle den have? Den skulle have 20-25 minutter, indtil nøddemassen er en smule gylden på toppen. Ja, den er jo sådan set allerede. Nu er den inde, og jeg har sat uret på 20 minutter, så nu skal vi bare vente, og så kan jeg lige få vasket lidt op imens. Må jeg lige se jeres fine forklæder? Der står chili kits på. Må jeg se dit, Hailey? Ej, hvor er det flot. Og så var det, vi havde fået det med, som man kunne sy på, mor kan sy på. Ikke? Og hvem er mor? Det skal klistermærke skal sidde herinde i denne her. Kan du sætte noget? Kan du give det der papir? Klistermærke skal sidde på nummer 1, ja. Kan du sætte det på der? Sætter du klistermærket på nummer 1? Og hvem er det? Og hvor er vi? Nu har vi et. Så! Nu har vi sat den på. Mega sej. Nu skal vi bare vente. Tager du billedet af mig? Det er fordi, det man skal lave en hver måned. Så kan man få det. Det er en kasse, man kan få ind ad døren hver måned med 3 nye opskrifter hver måned. Og januar måned var det vikinger. Nå, piger, vi tager nu den kølet af. Og vi lige smeltet lidt chokolade og puttet hen over, ikke også? Jamen, skal vi ikke bare smide ud? Skal vi smage det? Ja. Så jeg finder, må jeg lige se her. Tror jeg finder noget her, vi kan prøve at skære ud i stykker med. Skal vi det med nu, da chokoladen er jo lige blød stadigvæk. Hvad tror I smager af? Sukkersmag. Sukkersmag, hvad tror du det smager af? Sådan meget sødagtigt. Det tror du har ret i. Det ser lækkert ud, hva? Hvad siger du? Er den godkendt? Må se, hvad siger du? Kan du lide den? Må jeg tage en bid igen? Nej, vi kunne ikke skære det lige så flot ud. Nej. Jeg vil hjælpe. Kan du ikke smide den? Vi kan bare skære ud mindre stykker. Er den god? Jeg kan godt lide chokolade. Chokoladen er mega god på os. Okay. Det smager godt. Yeah. Vi har simpelthen haft en fedeste oplevelse med det her chili kits, og jeg vil helt klart give det hele et kæmpe thumbs up. Det er en kæmpe anbefaling. Det her er også en reklame. Vi har modtaget det her, den her kasse. Men derfor er det stadigvæk en kæmpe anbefaling. Det var lige til at gå til, at børnene kunne finde ud af det, og hvis du er lidt ældre, så kan du finde ud af det endnu mere, end mine piger kan. Vi glæder os helt klart til de næste opskrifter allerede. Så giv os lige et ordentligt like, abonner os lige på kanalen, og så ses vi næste gang. Hej hej! Peace out!